Og godmorgen. Det er blevet den 29. december. Og jeg er lige blevet færdig med Artus morgentræning her. Nu putter han lige lidt og vil kæles lidt. Jeg har haft Kanobi ud, og her bagefter så skal Yuki ud på hans tur. Og der kommer lige en bil der. Ja, der kommer en bil. Og jeg har taget en beslutning. Jeg har besluttet mig for, at jeg holder nytår herude. Så dagen i dag, den skal stå på og gøre mig klar til det. Vi skal have nytårssikret fugleværelse. Ja, vi skal så. Så det er klar, inden folk begynder at skyde for meget af. Jeg ved ikke, jeg har ikke prøvet at holde nytår herude, så jeg ved ikke, hvor meget fyrværkeri der er. Det her, det er et stråtækt hus, så ifølge loven må man ikke skyde af for tæt herpå. Så det er jeg jo ret glad for. Jeg er ikke så vild med fyrværkeri. Det har jeg aldrig været. Jeg synes, det er flot at se på, når professionelle sætter det op og sådan noget. Men jeg kan ikke lide, når jeg er bange for, at folk kommer til skade. Så det er altid, det har jeg aldrig været glad for. Heller ikke som barn, og jeg er livred for det. Så det eneste, jeg nogensinde har brugt mig om, det var knaldperler. Jeg tror også engang, jeg virkelig var modig og lavede noget med noget heksehyl og sådan noget. Men det var stort. Og hundebrutter, nej det hedder det ikke. Hvad hedder det? Hundepistoler og sådan noget. Dem bryder jeg mig heller ikke om. De larmer mig enormt meget. Men, så ja, skal have gjort klar til nytår ved fuglene. Jeg skal have handlet ind og gjort klar til det. Til det mad, jeg skal have. Jeg har bestilt sushi, det bestilte jeg i går, så det bliver sushi igen. Så jeg skal have noget ind til noget hygge og sådan noget. Så det er planen for i dag. Så jeg er rigtig glad. Og grunden til, at jeg kan tage den her beslutning, det er fordi, jeg synes, det er som om, at min angst har lagt sig lidt. Jeg har haft nogle gode nætter. Så nu krydser vi fingre og håber på, at der ikke kommer noget angst. Ikke også, Artu? Ja, ikke også? Ja. Så det vil jeg gå i gang med. Så har jeg været inde og handle. Og det er mørkt, så jeg har lige tændt noget lys her, så I kan se mig. Så jeg sidder lige her og prøver at være med i lyset. Så jeg skal også skynde mig hjem til fuglene nu. Og komme videre med planen. Men jeg fik købt det, jeg skulle. Jeg fik købt, en kæmpe fangst. Det vigtigste. Blandt alt slik. Og der er vist til et godt stykke tid. Det er vist ikke bare til nytårsaften, at jeg fik købt min tunmus. Men hold nu op. Hvor var der mange mennesker derinde. Det var helt vildt. Så jeg var bestemt ikke den eneste, der lige skulle have handlet ind. Men nu er det overstået, så det er dejligt. Så nu skal vi bare skynde os hjem og videre med planen. Så det var det. Så er jeg hjemme igen. Og der er sket noget herinde i fugleværelset. Jeg har simpelthen fået sat en plade op her foran vinduet. Den går hele vejen op. Lægger til. Og hele vejen ned i kanterne her. Så nu er der blevet helt mørklagt herinde. Og det er noget, jeg altid har gjort i fugleværelset, så de får helt mørkt og god søvn. Men det var vigtigt for mig, at jeg fik det op her, inden de begynder at skyde af, fordi det er rigtig godt til at sørge for, at de ikke ser alle de her lysglimt, når de sidder og sover om natten og i mørket, der er kl. 24. Og herop til folk er jo begyndt at skyde af, de må skyde af nu. Der har heldigvis ikke rigtig været noget herude endnu, så vi var heldige, og jeg nåede at få sat det op, så det er jeg så glad for. Og derudover så har jeg en anden vigtig ting, som jeg også bruger i min nytårs, og det er en radio. Og den sætter jeg simpelthen til med stille, lav musik i baggrunden, så der er noget til at tage alle de her, tage bravene osv. Så det bliver rigtig spændende. Det er Artus første nytårsaften. Ja, det var da jeg talte om. Så det bliver rigtig spændende.
Og en anden grund til, at jeg har brugt en plade, det er simpelthen, fordi jeg har forsøgt mig med mørklægningens rullegardiner og mørklægningens træk for gardiner. Og der er simpelthen noget, der virker, for der kommer lys ind i siderne og så videre, så jeg holder mig til at bruge en plade. Det er simpelthen det, der fungerer bedst. Så nu skal vi lige ind i legeværelset herinde og have sikret det. Og så er vi klar til nytårsaften. Så er vi kommet ind i stuen, og her har vi lige Yuki med. Vi har lige trænet lidt. Og jeg ser det godt nok frygtelig ud, men sådan er det, det må I leve med. Så nu viser jeg lige hurtigt, hvad vi har lavet herinde. Og jeg vender den lige rundt. Så herinde i fugleværelset herinde, så gør jeg simpelthen det samme, når det bliver begynder at blive mørkt. Så ruller jeg simpelthen for at skærme for alle glimtene, der kommer udefra. Altså det tager selvfølgelig ikke lyden, men sætter også radio på herinde, stille og roligt. Og der har aldrig, altså Kenobi har der aldrig rigtig været noget ved, og Yuki han er også fin, når de er i buret, og de bliver lagt i seng og får god mad og aktivering, så de bliver generet mindst muligt. Så du sidder der. Og Kenobi, hun er over. Ja. Så det var det for i dag. Nu er vi ved at være klar. Ja, vi er ved at være klar til den store aften, ikke også, Yuki? Ja. Så tak for, at I så med. Husk at lægge en kommentar, hvis I har noget. Og rigtig godt nytår. Hej.